I forrige afsnit blev Fake Ranger skudt, og Fake Force har ikke fundet frem til den skyldige. Der er to mistænkte, Jokke og eller Kalle. Følg med i dette afsnit og find ud af, hvem der har gjort denne usle gerning mod Fake Ranger. Følg med nu. Der synes jeg, vi har været et godt hold sammen, og vi har hjulpet hinanden på vejen til, at vi måske, nej ikke måske, vi kan og vil blive et rigtig, rigtig godt hold. Men først så synes jeg, at vi skal have nogle individuelle samtaler over for hinanden, hvor I ligesom kan fortælle mig, hvordan I har oplevet dagen som dagen i dag, og fortælle mig, om I kan lide at være, og det er noget, vi skal arbejde videre med, og vi kan starte med Fake Ranger. Ja, Fake Ranger, det er så vores første evalueringsmøde af det nye hold her. Og jeg vil gerne have, at du skal beskrive dagen, som den er gået i dag. Ja, altså umiddelbart, så synes jeg egentlig, at dagen den har egentlig været fin nok, og det var en fin øvelse, vi var ude på til at starte med. Det der med at træne våben og sådan noget der. Ja. Det gik jo egentlig fint nok, og så da vi egentlig kom hjem og sådan noget. Du kan ikke bare rende og undlade dig selv, ikke? Vi bliver nødt til at være positive over for hinanden. Vi kan ikke hade hinanden, så vi ikke kommer videre. Jamen jeg kan ikke arbejde med ham der, Kalle. Hvorfor? Jeg ved ikke hvad det er. Jeg kan ikke arbejde med. Han irriterer mig, han gør ikke det, jeg siger til ham. Ja. Det siger mig. Kan du prøve at nævne nogle situationer? Ja, han er jo fuldstændig våbennarkoman. Han skyder jo hele tiden. Han har skudt mig for helvede. Det kan godt ske. Kan du prøve at beskrive den hændelse, der skete sidst på dagen? Mellem dig og ham. Det er jo ikke... Jeg ved jo ikke, om det er ham Kalle, der har gjort det, men jeg skulle ud og hente ham her i Jokke der, som er jo glemt ude på marken. Jeg ved ikke, hvad der sker på det fucking lortehold, og så der, når vi kommer derud, så kan jeg høre noget larm, og så ser jeg Jokke kort bundet i havestol, og så vender jeg mig om, og så husker jeg sådan en sten, der kommer flyvende op. Så vågner jeg op, og jeg pisser under i benet. Okay. Velkommen, Kalle Kasnikov. Tak. Det er så vores første evalueringsmøde sammen. Og jeg vil gerne have, at du ligesom beskriver den dag, du har oplevet i dag, og hvordan du har det med at være sammen med alle sammen. Jeg synes, vi har et godt hold. Der er kun én ting, der var lort, og det er Fake Ranger. Jeg synes, han skal smides ud. Du synes simpelthen, han skal smides ud? Han er farlig for sin omgivelse, han er den mest magtledige person, jeg har mødt. Magtledig? Han føler hele tiden, han skal bestemme over du han er jo en leder, du skal tænke på. Hvad gør han bedre end mig? Han gør bedre end mig? Jeg siger, at han gør noget bedre end dig. Men han er syg i hovedet. Jeg går ud og leder efter Jokke, en af mine bedste venner. Og så ser jeg Fake Ranger, han står og binder ham til en stol, og jeg spørger, hvad han har gang i, og så skyder han efter mig. Vi så selv, der lå en riffel ved siden af ham. Ja. Så selvforsvar kaster jeg en lille sten efter ham og rammer ham, så rimelig uheldigt. Og så har han så lavet show ud af at skyde sig selv, og jeg ved ikke hvad for, at I skal... Jamen, jeg synes det er langt ud, og jeg synes vi skal få ham ud i det hold her. Jeg synes, at eftersom det du har fortalt mig, så kan vi slå en streg over det hele. Og så nu her når vi er færdige, og jeg har snakket med alle de andre, så kan I komme ind, og så kan I sidde over for hinanden og give hinanden en kæmpe krammer. Jeg har ikke lyst til at give mig en krammer. Han binder mig bare til en havestol og skyder mig. Det gør han ikke så længe er. Du skal tænke på, at vi er et positivt hold. Jamen, jeg synes også, du er en rigtig god leder, og jeg er virkelig glad for det. Men for at vi kan fungere, så bliver vi nødt til at Fake Ranger med. Det synes jeg ikke. Velkommen til, Jokke. Ligesom alle de andre, så skal vi have... Og alt det, der er sket i dag, hvad vil du egentlig gerne sige til det overfor mig? Jamen, jeg er jo stum for helvede. Velkommen til, Ronny. Det er ikke fordi, du skal føle dig som en interview, men vi bliver nødt til at evaluere på dagen i dag. Og enden til anden, hvordan føler du, at det var på starten på dagen, og føler du dig velkommen her, og er vi gode nok ved det? Det startede meget godt, hvor vi ligesom kom ud og træne og sådan noget. Ja. Så de er meget flinke, og Fake Ranger er en meget dygtig leder. Og
Han viste mig, hvordan man skyder med en kold. Ja, det er du glad for? Ja, nej, det er fordi der var en gang i 62, og igen i 68, og i 75, og så også i 1983, hvor jeg blev indsat i forskellige steder i kontinentet Afrika. Præcis lige det våben, vi var ude at skyde med. Ja. Jeg har gjort forfærdelige ting. Jeg har brug for en øl. Jeg har brug for en øl! Hvordan har du med det? Det var da meget fint. Det er fint. Velkommen til. Tusind tak. Hvad er det så præcis, de hedder? Jeg hedder Frans von Beethoven, og jeg er fotograf. Fotograf? Hvad fotograferer de? Førhen har jeg jo med i blandt andet Irak og Korea. Det er en samtale med mig, og jeg synes nu, at vi skal snakke med hinanden og gøre os klar på, at vi næste gang, så er det altså en rigtig indsats, vi skal på. Og jeg synes, inden at vi tager hjem i dag, så skal vi alle sammen give hinanden en kram, for at ligesom indikere, at vi stadigvæk er venner. Det er jo... Det gider jeg ikke. Det gider jeg heller ikke. Hvis I nu starter med at argumentere, hvorfor I ikke gider. Jamen, jeg synes, vi skal stemme om, at vi skal smide Fake Ranger ud først. Jeg har det ikke så godt. Jeg stemmer også for en. Hvordan, nu synes jeg bare, du skal lukke røven. Det var to. Du får alle, alle problemer til at gå over mig. Og så også ham her. Det var 3. Så er det 3. Hvad stemmer du? Jeg stemmer ikke på noget, fordi vi godt, er alle sammen nødt til at være positive. Han stemmer så skal du ud. Så skal du ud. Lederen stemmer altid for 2. Det er Lederen stemmer ikke for 2. Ved du hvad, du skal... Drenge, du ved ikke noget. Drenge, kom. Jeg er ked af det, Sandra. Prøv nu at høre her. Sandra! Prøv nu at høre her. Prøv at se, I har gjort ham ked af det nu. Se, hvis vi siger den der, så kan du lige blive. Det er Fake Rangers skyld. Det skal nok gå. Fake Rainer. Sagde du noget, eller hvad? Sagde du noget, hvad? Kom nu bare. Er du udenfor, eller hvad? Er du udenfor, eller hvad? Det er godt. De er udenfor, eller hvad? Kom nu her. Hold det godt, den udenfor. Så vi tager ikke at kramme hinanden. Hvad, Jokke? Skal vi tage ud og spise, eller hvad? Det er godt. Endelig at kramme en anden person. Og få noget kærlighed. Drenge, vi er venner nu. Og til en ny indsats. Ja. Sådan skal det være, drenge. Sådan skal det være. Vi er alle sammen klar. What you say, what you say, what you say, what?